ikke på samme måde som en narkoman, altså. Han får det der sus i kroppen, og han har kørt meget stærkt, og jeg kan da forestille mig, at det er sådan lidt en lykkefølelse, når han kører hjem inden fra striben af på sådan en god aften, hvor han har kørt røven ud af bukserne på 10 forskellige. Han tænker ikke på om et år eller om 10 år. Det ligner jo noget, Storm P. han har opfundet i en brændert, ikke? Han kører sit eget lille, ligesom dogmefilm, ikke? Man må ikke bruge dit, og man må ikke bruge dat. Man må kun have det rå. Hvad kan du få ud af det rå? Hvor meget kan du blive ved? Hvor meget kan du trimme? Og hvor meget kan du justere? Man må leve, mens man kan, ikke? 5 minutter med fuld knald på, de er nok mere værd end et helt liv, hvor man er dødssyg og kedelig. Herpå. Nu går vi på hver sin forkerte side, men det er jo lige meget. Hver sin forkerte side? Ja, for nu skal jeg jo bokse med retsdommen. Ja, det er rigtigt. Det var derfor, jeg valgte den her tid. Ja, du er taglig skider ikke at sætte en gammel mand på sådan en job. Far. Far! Jeg siger tit til ham, jeg har set den meget som en konkurrent. Jeg synes, det er irriterende, når han kan tilbringe tid sammen med mig, at han så hellere vil tilbringe tid sammen med den. Gå og skrue på den, i stedet for at lave et eller andet sammen med mig. Og hvis vi skal lave noget, så skal den jo altid med, ikke? Tror du ikke lige, vi skal pakke det her sammen først? Kom, det hedder den pat. Der var de rødmaskine. Er jeg en brudmaskine? Ja. Jeg tror, hvis du har set for meget Teletubbies. Helena og mig og Daniel, vi bor i en kælderlejlighed hos mine forældre, indtil vi lige finder vores eget. Matti. Skal jeg hjælpe dig lidt? Ja. Kom så. Tryk. Du kan godt. Jeg har set det før. Og kan ikke trykke. Tak. Selv tak. Daniel, han er meget engageret i, hvad der foregår her. Så kører den. Men han er aldrig med inde på striben eller ude af sig ræs. Der sover han sødt på sit grønne øre. Så putter vi ham ud af mine forældre eller Helenes forældre og så videre. Og så er det jo først, når han er kommet i seng, at vi sådan tager afsted. Hver weekend, der mødes vi på striben på en sidevej ude i Amager. Der kan komme lige fra 1.000 til 2.000 mennesker. Og der kører vi lidt ræs. Dernede, ikke? Han var en god kandidat i hvert fald. Eller ham Bimmeren, der kommer der, ikke? Han er også en god kandidat, ikke? Ja. Bagtræk med en rimelig god kværn i, ikke? Man udfordrer ved at gå over til der, hvor der holder nogen. Og står og sluder lidt med dem om, hvad der er for en bil. Og så spørger man, om de kunne tænke sig at tæve en gammel folkevogn eller et eller andet. På den strækning, man nu kører den dag. Og så siger de enten, nej, det skal de fandme ikke noget af. Eller også siger de, jamen det kan de da godt. Nå, det var da ærgerligt. Så en stor kraftig GSI kunne jeg ellers godt tænke mig at køre imod. Se, der kommer en frisk mand der. Alle ved, hvad en Porsche kan. Alle ved, hvad store dyre biler kan, ikke? Det er bare at gå hjem og slå op i bilrevyen, ikke? Så er det sgu sjovt at komme med en, der ligner noget, der er løgn, og så er det alligevel ikke løgn. Så kan den sgu godt alligevel. Nå. Ham der, det må der være over. Prøv at høre, han er Skal vi prøve at høre? Det er lidt svært at få noget ordentligt ræs med dem, fordi at bilerne måske kører for det meste til hverdag. Jeg vil sige, jeg har nogle gode chancer derinde, og det gør det måske svært nogle gange at finde nogen at køre imod, og andet end en motorcykel og så videre. Motorcyklerne, de er altid friske på et eller andet. Så må jeg jo hellere gå over og pumpe liv i lortet. Typisk ræs, det er jo omkring de der 200 meter lang. Der er ikke rigtig nogen målstreg, fordi det er noget, man selv ligesom afgør sammen med den, man kører imod. Og hvis man så er uenig om det, så kan man jo så prøve igen, jo.
Der er ikke nogen målstreg, fordi at vi bliver jo jaget lidt rundt, jo. Så derfor er det jo svært at lave en målstreg, skal måle op hver gang og alt muligt. Så det er vi ligesom droppet. Jeg synes, det er sindssygt nogle gange. Men Martin kører godt bil, så... Men samtidig så er det en meget hurtig bil, der ikke vejer ret meget, så det kan jo hurtigt gå galt. Og hvis det går galt, så er det jo altså slut. Der er ikke nogen sikkerhed i den bil. Den stum vej, vi kører på, det er jo offentlig vej. Og derfor gælder færdselsloven. Så politiet, de kan jo lange nogle bøder ud, hvis det er, at de kan bevise, at man har kørt ræs. Jeg havde ikke nogen forståelse for det i starten. Fordi biler sagde mig ikke det store, og hvem fanden gider at spille alle sine weekender på at stå og glo på biler. Men nu kan jeg godt forstå det, fordi jeg selv er interesseret i biler og sådan noget. Jeg kan bare ikke forstå, at de gider hver weekend. Jeg gider da også godt at tage derud og kigge, men der er sgu da andre ting, jeg hellere vil lave. Så nu er de her. Så er fælles slut. De tunge dans. Ikke en fisk, vi har haft nu i nat. Og hvor kører I hjem? Måske på fortovet nu, har jeg fået at vide. Så her nu er det gået i stå. Vi kan sgu da godt skubbe dem, hvis det er, kan vi ikke? Hvad fanden, de har prøvet på at stoppe det i 15 år. Ja, det går jo sådan rimelig fornuftigt. Ja. Det er faktisk et af de eneste steder, hvor man ikke ser sådan fulderik og folk, der skal op og slås og sådan noget. Der har aldrig været det. Der har aldrig været. Folk kommer her for at glo på biler og ikke for at slås. Så nu har I sgu kaldt på deres marker, nu kan I ikke klare det alene. Hvad fanden er der skovtur? Det er firmafest. Der er mange sider af det samme sted, for det er et stort sted. Der kommer mange mennesker. Der er dem, der godt vil køre sådan seriøst og ordentligt. Og så er der dem, der bare kommer derind for at være smarte. Trække en masse sorte striber og noget, men det er ikke det, det går ud på. Set fra min side i hvert fald. Det var da bedre, hvis de fik nogle bedre forhold, og ikke at de skulle gøre det ude på offentlig vej og sådan noget. Men altså, dem, der er seriøse og sådan noget, der går kun et vist stykke tid, så lusker de af, og så har de deres mobiltelefoner, så aftaler de et nyt sted at køre hen, ikke? Og lader ballademagerne stå og råbe politiet. Nu skal vi bare lige have fundet et sted. Ja, det skal være lynhurtigt. Men det kan være... Der ligger stadig et Tostrup. Ikke det sted, som der har været kørt. Der ligger et andet sted også, hvor det er industrikvarter. Og det er en rimelig lang vej, den er rimelig bred. Og der er masser af parkeringspladser. Der står ikke nogen, du ikke må holde dig på noget tidspunkt. Ellers så skal vi tage derud bag master derude. Ude ved broen derude. Det tror jeg også kunne være et stilet sted. Jeg er med på det. Så skal vi bare sprede et rygte. Ja. Jeg skal sige dig, hvad nummer vi skal møde. 117. H1. Det lader os køre. Jesper, vi kører nu. Lad os se at finde ud af. Det er en bluff, fordi det ligner bare sådan en gang søm og skrue, ikke? Hvad der måske nok også nogen vil mene, det er. Det kan jeg så ligeglad med. Men altså, der er mange, der griner af den, ikke? Og det var jeg jo også ude for første gang, jeg skulle ind og køre sådan rigtigt. Mod sådan en Toyota Supra. Så grinede folk jo og sagde, kom oven, mand. Det er jo en Supra, du skal køre imod, og der var meget i vejen, ikke? Og så alligevel så måtte han jo ned med nakken. Og så klappede folk også bagefter, og de var sådan ret opstemte over, at jeg nu havde taget den, men op til der, så synes de nærmest, at jeg var latterlig.
det været meget vigtigt at prøve alle sine drømme af. Og det tror jeg er en væsentlig årsag til, at han har postet så uhyggeligt meget tid og også en masse penge i alle de projekter. Det får ikke at komme se og sidde, for eksempel ligesom sin egen far, og sige, ja, der var jo nogle ting, jeg godt ville have prøvet. Og så stille lidt mindre krav til bolig og tøj og gå i byen. Han drikker jo for eksempel ikke, og han ryger ikke. Og bor her jo i øvrigt også. Stadigvæk, ikke? Så bare starte op. Det er nu. Inden politiet kommer dumpende lige pludselig. Hvor han ikke er længere. Er det nu, jeg skal have jul? Når vi når derud, så forsvinder Martin. For det øjeblik, han stiger ud i bilen, der er han jo væk. Så snakker han med en hel million andre mennesker, og jeg står altid der. Har du ikke et lille stykke chokoladebar? Lakrids? Ja, tyggegummi. Og det har du holdt så længe. Hvad var nu det? Hvad siger du? Ja, tager du bare din veninde med? Ja, hende der. Den var god. Tak. Kan du ikke lige gå ned og få Johnny op? Hvad? Kan du ikke lige gå ned og få Johnny op? Hvad kommer du? Det er helt rundt. Fat i hans arm første gang. Jeg kørte først, da du var ude af hullet. Ja, det er derfor, jeg siger, det er den første en, så to. Han bliver jo skidesur. Han siger jo ligesom alle andre, der har tabt til et eller andet, og så er der jo 100 andre faktorer, der har spillet ind, og det er grunden til, at man har tabt. Ikke bare fordi man har kørt af helvedes til, eller den anden har kørt stærkere, har haft noget større liggende under hjelmen. Han bliver først tilfreds, når der kommer en turbinemotor fra en flyvemaskine på, altså. Så han kan køre for det hele. Det tror jeg ikke engang er nok, faktisk. Det er sådan noget med, at ja, næste weekend, når jeg har fået lavet mit et eller andet, så skal jeg satme, så kommer jeg ind og kører efter dig igen. Ja, den slipper ikke gassen. Så må jeg prøve noget. Du behøver bare at udtage, for at se at finde det der frem dernede. Kæft noget ord. Jeg er med på striben, og jeg hjælper ham, når den går i stykker for ham. Men jeg bryder mig ikke om, når han kører. De der 15 sekunder, hvor han farer nedad, lige dem har jeg det ikke særlig godt med. Der har jeg altså sommerfugle i maven, så er det basker. Vi bor cirka den der halv time, 40 minutter fra København der, ikke? På Knallert. Og der kører min far gladeligt ind. Du er meddoktor på operationen der? Ja, det, Okay. det er mig, der er narkoselægen. Okay, Han hopper ud på servicevognen, jo, som han kalder sin Knallert der. Suser afsted, han skal ind og se noget ræs og noget. Så der får man også nogle gange et skulderklap, når det går godt, og en god hånd, når det ikke går så godt, jo. Så ja, jeg har også haft brug for den servicevogn nogle gange efterhånden. Kører servicevognen hjem. Ja. Det sover godt. Jeg kører heller ikke mere i dag. Okay. Jeg skal også have lidt til i morgen. Ja, vi ses. Hej, bare. Hej. Amerikanerbilklubben, det er dem, der hedder Private Racers. Det er jo de seriøse drenge. De har nogle gode biler til at køre imod. Det er i hvert fald nok den vej, jeg har tænkt mig at gå, når jeg skal blive ved med at køre race. Jeg ved ikke, om jeg får lov til at køre med. Det må vi jo se. De er jo nogle tøsdrenge, hvis ikke man får lov, jo. Samtidig med det starter vel ikke hver gang. Skal jeg ikke gøre det, når du har lederfingre? Hvad fanden? Store, saftige hammer henne. Har du styr på lortet, eller har du lort på styr?
Sådan. Det projekt, jeg kører på, det er jo mere det der, hvad har vi, hvad kan vi finde? Der er mange af de deres pengepunkt her, og slet ikke hamle op imod, så det er jo klart, de kan jo bare købe noget, der siger spar 5, ikke? Så det kan man mange gange godt skyde en hvid pil efter at være med, men på den anden side, det er også meget sjovt at se, hvor langt kan man egentlig være med? Hvad er forskellen egentlig? Så selvom man måske ikke vinder noget, så er det alligevel måske et skulderklap, ikke? Til en selv. Fordi man selv mener, at det er rimelig godt gået, hvis man kan hænge på det og der, ikke? Jeg bliver træt. Det er, fordi jeg har dårlig hjerte. Den ene halvdel, den virker ikke, som den skal. Så jeg kører faktisk kun på en cylinder. Jeg har været en meget dygtig mekaniker og kunne lave alt, før jeg blev syg. På et tidspunkt har jeg jo manglet noget ilt til hjernen, så der er en masse ting, der er gået tabt. Jeg kan lave lidt knallert, og jeg kan ikke overskue en bil. Selvom det er en lille reparation. Bare det, at det er en bil og så stor en genstand og sådan noget, det kan gøre mig forvirret og sådan noget. Så jeg har holdt helt op. Jeg går Martin til hånd, og vi hygger os, og han fortæller mig en hel masse, men det er ham, der gør det. Jeg er der jo bare og snakker og hygger, og jeg ved, hvad værktøj han skal bruge, faktisk inden han selv ved det, ikke? Nå, hvordan gik det? Jo, det gik da rigtig godt. Jeg kunne ikke gå i seng, skat. Nej, for søren, det jeg kunne da ikke sove. Har det været hårdt? Ja. Det har vel også været sjovt. Men det har det da. Hvad med Martin? Jo, men han kommer nu. Nå, det er godt. Ja. Ja, du puster noget. Jeg har det utroligt godt med at køre rigtig stærkt. Det kan jeg godt lide. Som unge kørte vi jo på Roskilde Ring. Der kørte vi i vores almindelige biler, som vi kørte på vejene med os. Så slog vi lige et smut ind på Roskilde Ring og tog nogle omgange der. Der kørte man jo mere sådan på tid og ikke ved siden af hinanden, ikke? Så havde vi stopure med og tog den rundt, og nogle gange så tog vi den bare alle sammen i samme bil og kørte bare nogle ture rundt og havde det meget morsomt. I den ene af pladerne, den har det der lille svej. Men ellers sidder det lige. Ja. Det var synd, at jeg lige fik ordnet den helt 100. Nå, Tim. Jeg vil holde for i dag. Jeg overgår ikke mere endnu. Hvis du virkelig ville, så kunne du sikkert godt. Det er bare fordi, du er ude derovre. Du er en hængerøv, det ved du godt. Ja, men jeg har det ikke for dig, for du har stadigvæk bil. Begynder det sgu da at ligne noget. Så småt. Min far, han har jo en smule dårlig hjerte og sådan noget, så på dage, hvor det er fugtigt og sådan, så er han jo ikke så meget værd. Jeg tror sgu ikke, at han er parat til at stille træskoene, hvis det kommer dertil. Det har han slet ikke tid til. Sådan tror jeg egentlig, han opfatter sig selv. Måske også derfor, han føler, at det er meget uretfærdigt indimellem. Det er, hvad jeg selvfølgelig godt kan forstå, at det er der også. Jeg vil da hellere have en rask far. Men samtidig tror jeg også, at det måske, hvis man skal se det gode på det, at han er blevet syg og alt det, så tror jeg, at det har måske bragt mig lidt tættere til min gamle far der, ikke? Som jeg kalder ham den gamle, ikke? Fordi det kunne være, at han havde været optaget af så meget andet. Du har ret. Det vidste jeg da. Du ved slet ikke en skid. Sådan var det aldrig, når jeg lavede Volvo i gamle dage. Nej.
Men hvor mange år siden er det, ikke? Det er kraftigt mange år siden, ikke? Vi hygger os, og så siger vi, nu tager vi lige en time, og så tager den ene time den anden, og så lige pludselig, vi må fortælle og trække os tilbage. Og så er konerne gået i seng, og lyset slukket, og kaffen drukket, og så har vi slet ikke opdaget, hvor timerne blev af. Ja, det er Martin. Hej, Kim. Okay, jamen det er jeg glad for. Ja, vi tales ved, Kim. Okay, du. Hej. Hvad var det? Det var ham Kim der, fra Private Racers, som gerne vil se mig på lørdag. På lørdag? Bæltecenter. Kim, han står ligesom for det derinde ved Private Racers, og derfor så ringede han til mig og sagde, at det var i orden, at jeg kom ind og køre. Jeg har aldrig rigtig haft kontakt med dem før, fordi vi var jo boogier jo. Det er kun efter, at man er blevet en værdig modstand, at de ligesom har fået øjnene lidt op. Hej. Det er en boogie, den der? Ja. Jamen, det ser jo fornuftigt ud med sikkerhedsseler og styrspoil og det hele. Det er altså den gode streg der. Ja, pælen der, ikke? Ja. Og så 2 pæle dernede. Okay, der er langt. Ja. Nej, det er der jo ikke. Der er jo kun 200 meter. Ja, men... Hvad så med oliepinden? Har du tjekket oliestanden? Nej. Skal jeg hente en klud? Ja, hvis du gider. Han kører kraftigt stærkt, ham der. Selvfølgelig har du gode sikkerhedsseler i, men hjelm? Ja, det har jeg ikke fået med. Du har ingen hjelm med? Nej, det har jeg glemt. Og så må vi finde en til. Vil du låne din far? Ja, kan du ikke låne din fars hjelm? Nej. Jo. Men det er også godt nok. Men den er lige stor nok. De gør det jo på en helt anden måde, end jeg har været vant til, at man gør det andre steder. Og derfor så var der mange nye ting. Bare det der med, når man blev sat i gang. Det blev gjort på en anden måde med armene. Altså selve nedtællingen var en anden. Og det gjorde, at man sådan ikke lige var helt med fra starten af. Hvad så? Hvad laver I? Ja. Hvad ser det ud som? Vi kigger på amerikanerbilen. Det er ikke mærker. God bedring. Det var nedtur.
Det var det, mand. Vi stod der legnet op og det hele. Lige til at skulle blive sendt afsted. Og så stod politiet der så. Så måtte vi jo køre lige så pænt, stille og roligt derudad. Og vende om, og så måtte vi jo vente til de ligesom var væk. Den sorte Camaro, han har tabt olietrykket. Men jeg ved ikke, hvad du siger til at møde den røde Mustang der i stedet for? Jo, det gør vi bare. Ja, så får vi det ud og køre en tur. Den gør det sgu meget godt. Ja, jeg skulle få skruet meget godt sammen på det her. Accepteret, det tror jeg lidt, man allerede var. Nu skulle man bare se, om man nu kan opføre sig ordentligt. Altså, der er jo de regler der, ikke? Lige lærer reglerne at kende og sådan noget. Det gjorde det jo ikke dårligere, at det gik godt. Jamen, det gik jo godt nok, Martin. Ja. Her er et sivkort. Du er velkommen i foreningen. Vi kører ikke rundt og til os som sindssyge på gader og stræder. Så hvis du kan overholde det, så er du velkommen i klubben. Jamen, det er jeg glad for. Ja. Tillykke med det, Martin. Jamen, det gik jo tak meget for godt. Jamen, vi ses. Fedt. Hej. Det næste mål, det er jo at komme over til det, der hedder Danmarks hurtigste bil. Jeg hørte noget om, der både skulle komme med Ferrari og en hel masse hurtige standardbiler. Og så må man så se, om man kan få pillet sokkerne af en eller anden rigmands søn. Det er ikke drømmen om fart og spænding, det handler om senere i aften. Det er drømmen om frihed. Drømmen om flugt. Fangerne i fængslet også deler alle den drøm, og der er flere planer om at gøre den til virkelighed. Der graves tunneller og bygges luftkasteller i Fangerne fra os kl. 22.